Velkommen til Profil Rejsers rejsechef med Birgit og Helge. Når man er stadig på ferie, er det vigtigt, at man får et eventyr ud af det. Og vi har jo alle sammen hver vores. Mit ønske er altid at bare se og få ind på opleveren og se, hvad der sker i nærområdet. Og Helge, han har brugt sin euro på at få en tur i elefanten. Kan du lige vinke, Helge, til dem derhjemme? Jeg må se fejl. Du har rejsetips nummer 6. God ferie!